got this, mate. You're a bit lit. Oh, I don't. Ej, han ligger lige til dig. Nej, jeg har den. Hive mind! Det var det, der er. Prøv at se. Hive mind! Du spiller den op til mig, og jeg spiller den op til dig. Hashtag hive mind. Hive mind. Hive mind! Du kører. Men det vil jeg jo sikkert sige på grund af hashtag. Hive for hive mind! Jeg lagde den lige til, hvor jeg vidste, du gerne ville have den. Hive mind. Der er alt for meget publikum. Ja. Det burde de faktisk opdatere en patch, at der ikke er nogen overhovedet. Hashtag hive mind. Åh, lol. Hashtag COVID. Ej, Jannik. Hvor mange mål fik du overhovedet? 19. 19. Men jeg fik sgu da ikke kun ét mål. 2. Jeg fik 5. Nej. Jo. Ja, vi fik. Nej, nej. Jeg fik 5. Ej, hashtag hive mind. Hive mind. Bob, han bygger. Kan Lyk klare det? Nej. Hashtag. Hashtag, hashtag. Hive mind. Ej, ja, det kan du den lige ind. Hashtag selvmål. Ej. Ej, Jannik. Og så er det hive mind her. Oh, hive mind. Ej. Easy. Er decoyet? Jeg har bare gjort decoyet lige igen, eller hvad? Ja, decoyet. Nej, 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 Jannik! High point! Oh, perfekt, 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 perfekt! Oh, Jannik! High point! Smukt, high point. Hashtag hive mind. Hashtag hive mind. Oh, hive mind. Hive mind. Han kom til at gå på det forkerte hive. Hashtag hive mind. Hvis bare jeg havde noget boost. Næh. Ej. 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 Åh, jeg jonglerer. Juggle baby! Hashtag hive mind. Hashtag hive mind. Ej! Det var ikke særlig hive mind, det der. Ej, det var det ikke dig. Det er det hive mind. Oh, hive mind! Hive mind! Ja, hive mind! Åh! Hashtag hive mind! Ej, ja det! Ej, jeg skal ikke tage den, jo. Nej, overhovedet ikke. Han hive-mindede lige med os. Han skulle jo miste den. Jannik. Oj, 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 oj. Jeg jonglerer lige lidt med den. Indover. Jeg er på vej. Nej, hashtag hashmind. Hashmind, hashmind. Så misser man. Man er bare for langsom. Hashtag hashmind. Jannik, hvad laver du? Det er omvendt dag. Bakkestil. Boom. Okay, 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 okay. Jeg er med, jeg er med. Man kan ikke bruge boost bagud. Det kan du godt, men Nej, det er... Hashtag hive mind. Hashtag hive mind. Jeg kommer. Læg den ind over. Det kunne jeg ikke. Jeg kom til at købe for langt. Jeg kører altså lige forland, så... Hashtag. Ah, damn. Destroy mind. Åbenbart så er det ikke lige så godt at køre baglands. Ej, den booster ikke til at starte med. Det var egentlig fint. Ej, jeg kan ikke køre baglands stadigvæk, man. Det er noget, der er galt med min gear. Ja, det er da også mig at køre hele tiden på hovedet. Det er baggear. Ej, jeg er ikke. Nu skal vi passe på. Der er noget galt med min gearstang, Peter. Jannik. Dude, du har f***ing vores game. Et mål, ikke? Og det var fint. 2 måneder kick. Men så gør du det, når der er 26 sekunder. Okay, jeg stopper. Åh,
10, 9, 8. Åh, oh, det er godt det der. Dude, jeg kørte stadig baglæns. Det virkede. Kunne du... Jeg gider ikke spille med det der. Man kan se mig om bagved begyndte at bakke. Du giver den... Nej, du kører. Nej, du har OP position, dude. Ja, voice inde i spillet. Hey, jeg kører ikke. Jannik, jeg sagde, vent, jeg troede lige, vi blev enige om, at jeg... Nej, ja, Jannik, jeg sagde du, efterfølgende, du har OP position, du kører... Har jeg OP position, som var bag os? Ja, det er den bedste position, du kan have. Ah! Jeg skulle have for 2 sekunder, det er okay. Jannik. Ups. Satan, mand. Skal jeg bare hive mig den for os begge to? Og så kommer du derop, når ja, jeg er ja, men vi tænker jo ens, det er hive mind. Nej, vi skal tænke sammen. Ikke ens. Hashtag single mind. Er du klar, Jannik? Mhm. Hive mind. Woo, hive mind. Prøv at se, hvor roligt vi lige tager den her. Og sådan, Jannik, er du klar? Ja, ja. Jeg kommer her. Jeg har lige drukket min kaffe. Whoops. Så var jeg der. Så er du bare hive mind der. Ja, Jannik, du skal være her præcis 11.03, 45 sekunder. Og så er det bare, ja, ja. Så er det lige til tiden. Hive mind. Hive mind. Vi begynder. Ja, du ja, kører. Ja. Men Jannik, det er de samme igen igen. Hå! Oh. Jannik! Det er anden gang, hvor du bare ser mig. Jeg tog fart af. Fordi jeg stod og tænkte, ham der, han smadrede lige ind på den. Nu gør jeg noget Smarties. Oh, og så er en job med at gøre noget M&M's. Kan jeg få en ny teamplayer? Så er det godt, at jeg kan score selv også. Hashtag single mind. Ej, jeg fik et mål! Hashtag hive mind. You're welcome. Det kunne du fandme ikke have gjort under mig. Ellers lige prøv det igen. Hold stille. Hold stille. Hold stille. Hold stille. Okay. Hvad? Hvad helvede? Hej. Nej! Hive mind. Du havde jo ikke mit boost til hive. The mind. Mind der hive. Oi ha. Du ser det er godt job. Oj ha. Ja, du prøvede at stille mit mål. Nej, jeg gør ikke. Hold stille. Ikke kør. Okay. Ja. Free. Free points. Nu har vi bolden. Det var det, der er meningen med det her. Ej, jeg skulle bare have ladt den skyde igen. Ja, det ikke. Ja, det var så, du kunne få den jo. Jeg tror du, jeg gør de ting, jeg gør for sjov? Lidt i gang med den. Jannik, du f***ede det. Ej, jeg spiller åbenbart bedre uden dig, du. Ups! Hvad er det der? Hashtag solomind. Hey, indover! Hive mind. Jeg havde lige regnet med, at han bare ville gå efter den, men nej. Ind i målet. Hello, PlayStation. Jeg camper, dude. Ja. Jeg skal gøre det her. Sådan her. Det er måske ikke så smart, at jeg står inde i målet. Jeg kan bare lade den køre ind. Ej, det er så svært, det spiller her, det er. De skoer den selv ind! Jeg har ikke gjort noget, for helvede! Har du den? Ja. Nå. Jeg brugte bare lens. Jeg skal jo op og stå. Jeg holder lige her, så. Over til den anden tid! Ej. Tilbage i målet! Ja, tilbage. What are you doing, PlayStation? Jeg stiller mig op igen. Sådan, jeg vælter ikke engang, dude. Det er svære opponents. Ja, det er det satme. Det er bare sådan, man skal gøre professionelt. Hvad laver? Nå, de har givet op nu. Det kan jeg godt forstå, efter så mange games, vi har spillet, hvor vi bare smadret dem. Whee! Men, kørte du? Nej. Kørte du ikke? Nej. Hey, stik hej, mand. Hej, mand. Hov.
Ja, prøv at se det der. Nej, prøv at se. Alt er gang, man. Janik, du skal bare tænke mig fremad. Okay, du har den. Okay. I trust in me. Ja, trust in me. Hvad er det der for noget, Janik? Det var en ny strat. I'm developing. Jeg kan vidderligt ikke ramme bolden længere. Og rolig, jeg kan stadig. Der kunne jeg ramme den. Jeg har den. Ja, ja. Nej, du kan jo ikke ramme bolden. Dude! Oh, du skulle bare lade mig tage den. Jeg kan ramme. Åh, det er 700 IQ play det der. Lige se, man får starten med. Prøv lige se mit 700 IQ play. Se, bakker. Boom. Nej, bakker. Jeg kan ikke ramme. Nej, det kan jeg godt se. Hvis du ikke kan, så sker nok. På et eller andet tidspunkt, ikke lige nu. Jeg har ikke lige så meget lyst. Hashtag hype mind. Jeg sidder. Nice. Det var for må godt, vi lige arbejder sammen der. Ja. Så jeg tænkte lidt... Lidt på lidt... Så jeg tænkte på lidt mad. Nå. Janik. Oj. Gjorde du også, som om du ville ramme bolden der? Ja. Ja, det var problemet. Det gjorde jeg også. Men hvad? What? Hvordan kunne du hænge skævt, og så booste, og så ikke komme nogen steder? Aner det ikke. Oh my god, hvad er det for noget? Jeg kører. Nej, Janik! Også mig. Nej, jeg hopper over den. Nej, Janik! Det var den, hvad? Ja, du siger, jeg hopper over den lige til sidst. Jeg tænker, så kører jeg til siden. Nej!